6 regler til en ligning. Hvad er en ligning? En ligning er et regnestykke, hvor et ubekendt tal kan vises som x, y eller noget andet bogstav. Plus og minus. Lad os starte ud med et lille basisligning her. Det er 3 minus x er lige med 5. Så det første du skal gøre, det er at fjerne tretallet. Og når du fjerner et tretal over på venstre side, skal du gøre det samme over på højre side. Så derfor skal du minus 3 med 5, som så giver 2. Og så har du et x, så det betyder x er lige med 2. Mere end et x. Vi har et regnestykke her, hvor det er 3x minus 10 lige med 20. Så det første vi skal gøre, det er at fjerne 10-tallet over på venstre side. Så vi plusser det over på højre side. Du skal altid gøre det modsat. Så derfor har vi 3x lige med 30. Så det næste du skal gøre, det er kun at have et x tilbage. Så du skal dividere 30 med x. Nej, med 3, undskyld. Så derfor giver det x lige med 10. Mere end et ubekendt tal. Først så har vi en ikke-ligning. A plus A plus A er lige med 3a. Det du gør, det er at du ganger 3 med a, som så giver lige med 3a. Men det her, det er ikke en ligning. Parentes. Vi har et eksempel her, der er 2 parentes a plus 10 parentes lige med 30. Så det første du skal gøre, det er at vi fjerner eller ophæver parenteserne. Så det kommer til at være 2a plus 20 er lige med 30. Og derefter, så gør du som vi har lært tidligere hen, og så vil du selv klare det.